Værsgo med dig. Du får den første. Du skal nok få en tallerken. Du får en tallerken med et stykke helt. Det skal du nok få. Der er masser af chokolade. Chokolader på lavkagen. Vups. Lakker kan den lige tallerken? Jeg vil også have et plan for os. Vi får alle Har vi ikke taget nogen med til mig? Så er det heldigt, at vi både får pizza og lavkage. Sikke heldige I er. I både får pizza og lavkage. Heldige børn. Smager de samme? Det ser det godt ud, hva'? Jeg tror ikke, det ser sådan noget. Ja, så er det svært at tage den uden at... Fik du et flag før? Det var ikke noget her. Hvem var det? Arita, var det dig, der sagde, du ville have clementinerne? Ej, var det heldigt. Ja. Har vi Så får du noget at drikke bagefter. Så læg den på tallerkenen. Nej, det må du ikke. Er I bare heldige i dag med lavkage og alt? Var I godt? Hvad var det? Det er jo ikke nogen overraskelse. 3. Det var mega spændende. Hvad lækkert, hva'? I må jo sige til, hvis I skal have noget papir i hænderne. Skål. Jeg kan godt lige sige det på en pæn måde. Murbert. चलो टाटा करो मेरे पास कर दो इतना